Det er på mange måder en historisk dag i dag, i det vi jo kan man sige får lov, i hvert fald for os, der er samlet her i vores levetid, og at tage hul på en helt ny form for kollektiv trafik i Danmark. Den første letbane i Danmarks historie. Hjertelig velkommen til en dag, som er med spænding ventet, med længsel ventet nærmest som en juleaften. Endelig kan vi tage hul på den epokegørende forbedring af den kollektive trafik i Aarhus. Hvordan var det at køre den første tur? Det var dejligt. Så er det overstået. Så er vi i gang. Var man lidt nervøs, sådan, hvis der nu skulle være et eller andet? Man svedte lidt mere, end der er. Ja. Så altså, hvad er det, man skulle egentlig tage hensyn til ved den første tur? At der er mennesker med i toget. Det har vi ikke prøvet før.